Men i modsætning til VM, hvor han ikke har tabt, så er det jo også blevet til 8 nederlag undervejs, så det understreger bare pointen om, at det er vanskeligere at vinde det europamesterskab end et verdensmesterskab. Men den tænkelige modstand er bedre, og det var den også i aften. Nordmakedonien gjorde, hvad de kunne. Men mod de 4 dobbelte verdensmester var det bare ikke til på at være nok. Kommer der en teknisk fejl over Mathias Gidsel afsted. Og landskampsmål nummer 600 fra Mathias Gidsel. Det burde jeg det. Ja, fordi det er i 98 kampe. Sidste 30 sekunder. Kayak itu udah kali ke sih. For passivt spil. Det er. Til at løse et dygtigt dansk forsvar.